En Majs Plus kylling fra Rose er ikke en hvilken som helst kylling. Vi vil her tage dig med i stalden, så du kan se, hvad der gør vores Majs Plus kyllinger til noget særligt. Velkommen her. Kom ind og mød vores nye kyllinger, som kun er 1 dag gamle. Kyllingerne de er lige ankommet. De er cirka et døgn gamle, og det her det er sådan en situation, som vi glæder os til hver gang vi får nye kyllinger. Vi har forberedt os. Temperaturen herinde den er cirka 4-35 grader, lige sådan som under hønemors vinger. Her til aften der slukker vi lyset. Det bliver sådan en samlet ro, hvor kyllingerne de slapper af sammen. Og så i morgen tidlig, så er der, når lyset er klart igen, jamen, så er der fuld fart på kyllingerne. Vi har lagt papir ud, og det giver sådan nogle skrabelyde. Og papir det hjælper kyllingerne med at kan finde foder og finde vej hen til vandet også, sådan så de hurtigt kommer i gang med og kan få en naturlig søgning efter føde. Kyllingerne er nu blevet 28 dage gamle og vejer ca. 1700-1800 gram. Majs Plus kyllingerne de har ekstra 20% plads her i kyllingehuset. Det giver dem gode vilkår for at søge vand og søge føde, og giver dem en rigtig god trivsel. Og det er rigtig dejligt som landmand at kan give kyllingerne de her forbedrede vilkår, og det giver en rigtig dejlig mavefornemmelse i den daglige drift. Kyllingerne fra små halmballer her i kyllingehuset, de kommer fra lokale landmænd. De giver en god trivsel, og samtidig så bruger kyllingerne dem til at pille og skrabe i, og nogle gange hopper de op på dem eller lægger sig ved siden af dem. I det hele taget så bidrager det til en god og naturlig adfærd. En sund kylling, den er ren, og den har en fin fjerdragt. Den er rolig. Samtidig så har den stærke ben. Den er vant til at være aktiv i flokken. Strøelsen i kyllingehuset er meget vigtigt. Den skal være tør, og den skal være løs. Og det vil man kunne se, hvis jeg løfter kyllingen her. Så vil I kunne se, at den har pæne, rene fødder. Og det viser, at den har haft de rette betingelser undervejs. Majs Plus kyllingerne har hele tiden adgang til frisk vand og foder. Der er 50% majs i foderet i hele kyllingens opvækst. Det gør kødet mere smagfuldt og saftigt. Og det er noget af det, der gør Majs Plus kyllingerne til noget særligt. Det er vigtigt for os, at kyllingerne de har det godt fra start til slut her hos os. Og samtidig så giver det os en rigtig god fornemmelse og følelse, at vi ved, at transporttiden den er maks 1,5 time til slagteriet. Det, der gør Majs Plus kyllinger fra Rose til noget særligt, er, at de har 20% mere plads i stalden, at de har hør og halm fra lokale marker til aktivering, og at de sikrer et kort transporttid på maks 1,5 time. Der er fuld sporbarhed, og kyllingerne er salmonellafri. Foderet indeholder majs, som er med til at give en saftig og mere smagfuld kylling. Kyllingekødet er hverken tilsat lage eller e-numre på slagteriet. Du kan se og læse meget mere om Majs Plus kyllinger og blive inspireret af lækre opskrifter på majsplus.dk. Majs Plus kylling fra Rose er god smag, fordi alle elsker mere plads.